Det er bare, når noget mærkes, så lige pludselig så kommer der bare tempo på, ikke? Hvis jeg ikke mærker det, så kan jeg ikke. Så eksisterer det ikke for mig. Altså, jeg skaber, mens jeg lever noget, og så opstår det bare. Sproget, eller lyrikken, eller stemningen, musikken, melankolien, et eller andet, det opstår bare. En hadfarve. Shit. Har jeg en hadfarve? Jeg kan ikke hate på en farve, tror jeg. Det er underligt. Det er lidt for meget energi at bruge på det, synes jeg. Ja. Nikolaj Manuel Vonsild. Jeg er forsanger og musiker og producer, komponist og alle mulige andre musiske termer i When Things Go Machine, Cancer og H2P. Jeg behøver ikke sige alder og kæledyr. Jeg tror ikke, jeg var mere end 5 eller sådan noget. Jeg valgte noget, der var min type musik. Det var rapmusik. Det fulgte mig mange år. Og jeg kunne slet ikke relatere, man kan sige, sådan som 5- og 7-årig eller sådan noget til et eller andet amerikansk gangsterrap. Men der var bare noget i det, og nogle kræfter. Når jeg bliver spurgt på den måde om, hvad min drivkraft er, så er der altid vand. Jeg kan nærmest ikke nævne en udgivelse, som jeg har skrevet, hvor der ikke er enten numre eller hele album, hvor at vandet går igen. Det er smukt at reflektere lyset, og det er dybt og mørkt, og man drukner, og man og det er så dybt eller bredt for mig, bredere end hvis jeg skal forklare om solen. Og så har jeg det her løberi, jeg som bare er blevet en lige så stor del af livet som kærlighed og familie og musik er blevet. Ikke? Altså jeg forsvinder bare. Der er kun krop. At noget kan være hamrende smukt samtidig med, at det gør ondt. Ikke? At det kan sgu ret hurtigt blive noget værre råd, det der med musikken. Og skal den her skrues op, skal den her skrues ned? Er det her den rigtige sætning? Og kan den blive bedre? Hvad med den her melodi? Jeg begynder at elske en enkelhed i ting, ikke? Løb for eksempel, det er bare, altså det er fra A til B, og det er sådan, den er ikke længere end det, og det er fedt at opleve. Og jeg ved godt, det er ikke et ord, jeg bruger normalt overhovedet, men altså der er noget åndeligt eller noget spirituelt eller et eller andet. Længere tid det der sådan, den der repetitive bevægelse bliver ved, jo mere forsvinder man på en eller anden måde, og der opstår noget andet, ikke? Det er sgu ikke så svært at svæve. Det er sværere det der med at lande, ikke? Man finder ud af, at få ting og små ting er lige så smukke som noget stort. Der er ikke nogen spænding, hvis du bare flagrer derud af, eller sådan, der bliver nødt til at være det anker. Altså meget små situationer, hvor man lige pludselig oplever en eller anden ekstrem lykke, ikke? At kigge i et lille barns øjne, som på en eller anden måde også kan få mig et minde om, når man står på en scene og spiller en koncert, at man er akkurat der, hvor man skal være i livet på det helt rigtige tidspunkt. Det
Det vigtigste, jeg har lært, det er at kunne tage en eller anden form for beslutning. Altså, hvis jeg nu ikke tog den her beslutning, så havde jeg 120 valg mere. Det er ikke sundt. Så har du alle tools lige ved hånden. Ja, men skal vi både have skovlen og riven og spanden? Og, altså, eller er det okay, at vi bare ligesom leger med én ting, og det er måske meget fedt. Så spandene med maling, de er her. Det skal fra spanden op på væggen, og så er det ligesom sådan, så er vi der. Den er jo ikke så meget længere. Vi skal jo bare også passe på med, at man kommer til at tage det kedelige valg, ikke? Nu er det jo ikke, fordi jeg har sorte paneler. Altså sådan, det har måske været for ekstremt. Hvad føles lidt sjovt eller lidt anderledes? Jeg siger det til alle, når de siger sådan, når vi skal male, siger jeg sådan, prøv med nogle farver. Så sådan, jeg tror bare hvidt. Så sådan, det kan du ikke. Altså, ellers så dør du. Og så er du kun malet hvidt. Det er jo fuldstændig sindssygt. Ja.